Goddag og velkommen til Åby Trailer. Mit navn er Kim. Jeg vil vise jer to trailertyper. Det er sådan set ikke en ny trailer, det er en gammel kending, men vi har bare for en gangs skyld fået noget hjem, så vi kan levere det. Vi har fået den, der hedder 2515 hjem, og den, der hedder 3015, og det betyder, at det er enten en 2,5 meters indvendig gange 1,5, eller 3 meter indvendig gange 1,5. Du kan åbne alle siderne på den, og du kan pille hjørnestolperne af, så det bliver en fuldstændig flad trailer. Der er 8 surringsøjne inde i bunden af den. Det kan vi lige demonstrere, hvis vi åbner frontklappen her. Og de er fjederpåvirket, så de ligger altid ned. Man skal bare lige trække op i. Og som sagt, hjørnestolperne op, ned med alle siderne, pille dem af, så får du en helt flad trailer, og så er det jo nemt lige at, hvis man skal læse noget på med en gaffeltruk. Jeg har også fået den hjem i år med tip. En 2,5'er og kun i 2,5'eren med tip-funktion. Og det er nemt. Det er bare håndtag på her. Vi kan godt lige prøve lige at give et par. Og det er jo også helt genialt, når man står nede på genbrugspladsen og skal læse affald af. Og når du er færdig med det, så drejer du bare her. Så falder den ned igen. Og den kommer hurtigt. Det er alle sammen toakslede trailer. Og det er alle sammen 750 kilos totalt, så de fleste biler må jo køre med dem. De fås også med ekstra sider, 40 cm sider, ud over de 40 cm, de allerede har, så du kommer op på 80. Og vi har præsendinger og alt det der hjemme til dem, der passer der på også. Jeg har forsøgt at holde dem nogenlunde på samme pris, som vi har kørt med dem til før i tiden. Så vi er markedsbilligste med den her type trailer her. Du får ikke noget ret meget bedre til de penge her. Og jeg har dem som sagt på lager og kan levere med det samme. Og kniber det lidt med pengene, jamen så har vi Kano til at hjælpe os med at lave noget privat finansiering. Jeg synes, I skal kigge op til os op i Hobro, så tager vi en snak om det, så I kan få sådan en trailer med hjem. Vi ses hos Åby Trailer.